I et dobbeltsejr her i Falsterbo. Hvad har det været for nogle ture her? Det har været nogle rigtig gode ture. Jeg tror, det er de bedste ture, jeg har haft indtil videre i U25-klasserne. Og at komme tilbage her i Falsterbo efter 2 år, det har bare været fedt. Og Jackson, han elsker bare at gå ind på den her bane. Og for 2 år siden, der vandt han også 2 klasser, og nu har han gjort det igen. Så altså, jeg er så glad, og jeg tog herover og bare tænkte, nu skal vi bare ride for os selv og gøre det så godt vi kan. Så at han bare leverer endnu bedre, end han har gjort før, det er jeg så glad for. I har haft en rigtig god sæson, U25-sæson. Prøv at sætte lidt ord på det. Ja, altså vi har godt nok ramt U25-klasserne med et drag, må jeg sige. Vi har bare taget det et stævne ad gangen, og at han ligesom bliver bedre for hver gang, og han finder mere rutine og mere styrke i programmerne og i øvelserne. Det er jo bare dejligt. Jeg tror godt, han kan lide at gå Grand Prix-øvelserne. Så sker der lidt hele tiden. Men ja, jeg er bare glad for, at vi kan levere så stabilt allerede, selvom det er vores første sæson på det her niveau. Ja, netop derinde, da du blev spurgt om, hvad din drøm var, og det havde simpelthen været at ride op af midterlinjen Grand Prix her i Falsterbo. Ja, men altså, alle ture op ad midterlinjen i Grand Prix, det er en drøm, altså det må jeg sige. Men at gøre det herovre, fordi jeg tænkte netop der for 2 år siden, at hvis jeg en dag kunne komme til at ride over i Falsterbo og ride Grand Prix, så ville jeg blive utrolig stolt. Og ja, nu har vi gjort det. Tillykke med det. Tak.